Under bygningen af Penobscot-buen har jeg opdaget 2 problemer med fyrretræet, da begge buerne er knækket på nuværende tidspunkt. Den lille forbue revnede under dampbøjningen, og udover fyrretræ ikke er så godt til bøjning, så var det sikkert også ovntørret. Til buebygningen vil det være langt at foretrække, hvis man kan få det lagertørret. Men manglen på egnet træ er jo hovedproblemet i denne lille øvelse. Bagbuen den knækkede så også under en fremvisning op på museet. Dette undrede mig, da den knækkede inden under forstærkningen. På bagsiden kan man så se kompressionsskader. Det vil sige, at træet desværre var så svagt, at det ødelagde sig selv allerede under tillingen. Det er noget, der normalt kan ske på buer under almindelig brug, særligt for blødere trætyper. Her har jeg skiftet en svag bueside ud på en ahornbue med et stykke kirsebærtræ, der er mere resistent. Problemet opstår, fordi buens materiale skal kunne 2 forskellige ting. Rygsiden skal være sej og elastisk, så den kan modstå et træk, mens buesiden skal være hård og ufleksibel, så den kan modstå et tryk. I en selvbue, det vil sige en bue, der består af et stykke træ, der vil man løse problemet ved at bruge det hårde kerneved som bueside. Mens det yngre splintved tættere på barken, der er blødere og mere skrøbeligt, kan bruges som rygside. Og her går jeg så i gang med at skære buen ud igen fra et nyt stykke træ. Under tilbygningen kom jeg til at skære lidt for dybt i buen, og her kan vi se, at hele spidsen er røget af. Men fordi det er et langt snit, så er det nogenlunde til at lime. Men mens jeg lige ordner det, så skulle jeg måske tænke over, hvad der gik galt. Det viser sig, at ikke alle fyrstammer eller grene er snorlige, når de bliver lavet til planker. Og ved afhøvling, særligt med en meget skarp afbarker, så kan kniven finde på at følge årerne i træet frem for at holde en specifik afstand til plankens overflade. Dette er ikke bare et problem ved afhøvling, men også en måde buen kan finde på at knække på under brug. En måde at forbigå problemet på, som jeg har set på nogle buer, er at bruge planker, hvor årerne går på tværs i stedet for på langs. Men det er måske stadig en god idé at beskytte ryggen på en eller anden måde og forstærke buen på en anden. Selvom denne bue måske er repareret, så tror jeg alligevel, jeg vil prøve en anden konstruktion til det færdige Penobscot-projekt.